biomedicin, der lærer vi at forstå, hvordan kroppen fungerer. Både på sådan, altså cellulær og molekylær plan. Og vi lærer at forstå, hvordan sygdommen påvirker kroppen. Og på den måde, der kan vi bekæmpe sygdommen. Det fede ved biomedicin, det er jo netop den tværfaglige kombination. Vi har en naturvidenskabelig side og en sundhedsvidenskabelig side. Fra cellebiologi til fysiologi. Mikrobiologi er fedt, fordi at man lærer at forstå de små organismer, og hvorfor blandt andet de er sygdomsfremkaldende. Ja. Yeah. Får også lov til at arbejde med dyr, og det synes jeg det er rigtig, rigtig fedt, fordi det giver, at man får en helt anden vinkel på, hvad forskning er og hvad det indebærer. Du kan bruge det ud i medicinalindustrien, du kan få arbejde på sygehuset, og altså, der er rigtig, rigtig mange områder. Jeg synes, det sociale det er rigtig, rigtig godt. Vi har en forening, der hedder CFO, og det er knudepunktet mellem det sociale og faglige. Hvor de står for at arrangere fester og virksomhedsbesøg. Man kan også lave nogle lektier indbyrdes og spille nogle spil, følge PlayStation. Der er mange muligheder. Og så har vi en kageordning.